op, Caroline. Hvor er det, du lige var over? I Disney-forretningen. I Disney-forretningen. Og nu er vi på noget, der hedder Covent Garden, hvor vi lige har en hurtig time til lige at kaste noget mad i os, inden vi skal i teateret og se... Hvad er det, vi skal se i teateret? Løvernes Konge. Det er spændende, og der er gang i den her på Covent Garden. Der er lige en, der stod og sang opera sådan indenfor. Og masse mennesker over det hele. Ikke også? Ja. Ja. Så lykkedes det at få lidt mad. Ja. Nu er vi fremme ved teateret. Ja. Just in time, som vi siger. Lige til tiden. Og vi glæder os rigtig meget. Ja. Ja. Så er vi kommet ind på teateret. Og vi betaler. Vi har fået så en lille candybox med ind, vi skal sidde og hygge os med. Og vi håber bare, det bliver rigtig godt. Det tegner rigtig godt. Og nu er vi inde i teateret her, og vi sidder godt nok højt oppe. Det er ret fantastisk teater, ikke? Det er ligesom en grotte nærmest hele vejen rundt. Jeg tror, det kan være svært at se på grund af lyset. Wow.